De er bare platformspedaler, hvor der er sådan nogle små pigge, sådan nogle, de er måske 2 mm. Som lige, de tager bare lige fat i gummien, så de ikke giver. Nu løber det bare med benene inden, men de er ikke altid bare trække op og skide og ryste dem lidt. Så trækker bare helt af og hopper bare i syv. Ja, det kan passe. Fordi de også er der sæde helt nede. Hvad så, Rikke? Er du klar nu? Ja, de kan ikke cykle. Sådan. Mest bare rulle. Så hvis du kører på en downhiller, så er sædet helt alene, der hopper du bare af. Du kan hoppe af uden at køre i mål. De vil jo bare træge ned af det her. Det går op og træge. Alle kan lange bukser, jeg kan ikke engang trække op. Men det er også fint. Det er meget mere vildt. Det er skægt. Lad mig det op med min cykel. Om jeg lige kommer ned. Nogle af dem der ligger og kører de der freeride, de har jo ikke. Du går ind og... Hvis jeg havde skiftet bagdæk, så havde du også gjort det. Jeg tror ikke, de kommer. Ja, der kommer sprød. Er det ikke løber kram? Kom, kører lidt ind, ikke? Jamen det er fint, du er nødt til at kunne det træ nu jo. Så skal han rundt om det træ, så kommer han ud over i højre side lige foran træet lige en øjeblik. Det er ikke begyndt at rute den her. Nej, det der det er ikke begyndt at rute. Der sidder sådan lige sådan. Der er en, der røg af igen. Der røg lige en cykel rundt. Nej, jeg tror, det er en gren, de vil flytte. Ja, de er pænt, de er ved at rydde op deroppe. Ej, for helvede. De er ved at rydde spor. Og den der smidt ud foran. Men han står med en kamera, og det er bare pinde ud. Ja, ja. Den sten flytter. Jeg skal skubbe alt det, du ved. Det er spændende ud. Det er nærmest kun kamera, det der. Jo, det er. Den der tysker derovre, der sned af, der hvor vi kører med skiver til brødene, så kan de over der. Ja, de gør også. Og de så er det, de jo Ja, de er nogen, der godt kunne køre også. Ja. Jeg skulle bare lige finde spor, så kører det bare. Bare lige. Ikke bare. Det er et spørgsmål, om du skal holde fart på. Snart du bremser, så går det galt. Du skal hele tiden holde den rullende. Jeg vil bare se, når de får det op på, han kommer der. Steder, der skal bare køre ud. Du står. Lige præcis der. Så kan det godt se ud, når man kan få at komme der. Er det Jeppe, der kan få? Nej, det er godt. Det er Kramer. Han har kort bukser. Det er næsten muligt, at man... Jeg kan sindssygt gøre det. Det er godt, Kramer. Jeg kigger op, Kramer, ikke? Sådan. Kramer, så vi op hen i hjertet. Det er næsten bedre end 6. Den er vild, fordi det er så glas, de er sæt på glasstenene. Hvad med Jeppe og hans store bremse? Det kan ikke rigtig bruge til noget. Mange af det, der bliver... Det er fedt her, fordi du skal hele tiden finde det rigtige spor. Ja, En har du kigget så ud. Ja. Er du under røg dernede? Ja, man ryger selv. Jeg har også røgnet af med fuglen hver gang, altså. Jesper Fransen, han lå og rødt rundt 3 gange på det der stykke. Og bare for den der pinder til hernede i sommerfestival. Ja, den går lidt under den på. Det er godt, men... Godt, Jabba! Jo, det er Anders. Det er Anders, ja. Det er ikke det samme, som du gør. Det var du inde over der. Ja, men man kommer sådan lidt, hvor man lige kan læse det. Det der med, der står så mange og kigger, det er simpelthen bare strøget. Hvad skulle du med de store bremser, når du fodbremser hele tiden? Spørger du sikkert. Smil, fødselsdagsbarn. Det passer fint lige nok, jeg lige er gået fra 180 mm vandring. Det er hårdt i armen. Den er glat. Ja, den er jammeren. Den er lidt svår. Hænder. Den er faktisk ikke mere med fra. Så er der, Anders! Den kan vi lige over. Ja. Sådan! Sådan, Jesper! I kan godt have hvide. I godt. De er der nu, jeg kan se dem. Ja. Kom så! Det er stærkt, det der! Nu gas! Det er fuldstændig i orden at køre baghjulet der. Hvis du kører baghjulet ned på resten, tror jeg, det er sejt. Nej! Og det bliver filmet! Hey! Nej, det blev en rise! Hey!
Det var flot kørt, nu skal I bare op igen. Ja. Sådan. Ja, det er i orden. Vi rystede på hovedet der, dengang I kørte ud over. Det var god gas til dig. Ja, den er fed, ikke også? Rødkant. Den fortsætter jo, Jes. Lige så langt dernede. Det hørte jeg ikke, det der. Det skal ikke høre. Nu kører vi rundt og henter jer ned på den næste. Ja, det bliver faktisk lidt mere jævnt, end det mere skov.